Hej alle sammen. Jeg spiller lige nu et spil, og jeg vil gerne vise jer spillet. Det er I Am a Cat, det er pisse sjovt. Så nu skal jeg vise jer, hvor god jeg er. Så det er mig. Så nu skal jeg vise jer her. Så det hedder Granny's House, hvis I nu skal se det online. Altså, det er virkelig sjovt. Jeg spiller på en MetaQuest 3S'er. Nå, nu er vi inde. Så nu skal jeg lige introducere jer til her Granny. Det er hende der. Og jeg elsker Granny sådan her. Og jeg dræber hende ikke, men nogle gange kan hun godt komme over med en pisk og prøve at tro mig at dræbe. Jeg kan godt vise jer det. Jeg skal bare lige spise mit lort. Nej, det kan jeg ikke. Og nu er jeg her. Og så skal jeg faktisk vise jer. Nu se nu. Kan I se de her hotdogs? Så jeg kan godt lige have den i munden. Så nu skal I se her. Så nu går jeg ind selv. Så nu er jeg selv bliver kogt. Sådan der. Sådan der. Så sidder jeg ikke fast. Shit. Men shit. Så kom her, lille bøs. Nej. Jeg skulle lige strække mig i spillet. Okay, nu kan I se, hun kommer med en pisk. Så nu går man sådan. Og det du gør, hvis du gør det bliver smart, så skal du altid gøre det. Så gør du, hvad hun prøver at gøre ved dig. Så går du tilbage på hende og viser hende, hvad rigtig bestemmer her. Og ellers gør du også sådan, hvis du kan kaste den. Og så hvis du virkelig gerne vil være led, så tager du hendes hoved. Tager det væk, mand. Sådan der. Tager du hendes briller. Så åbner du hendes mund. Så kan jeg godt lide at putte kattelort i hendes mund. Okay, jeg kan lige dræbe hende. Sådan der. Så hvis... Så hvis I virkelig gerne vil have kattelort i, det er fordi, man skal lige være sikker på, at besvimer. Så nu har jeg lige min mund. Jeg synes, jeg havde kattelort, men det er det bare et spil. Hvis I gerne vil vide, hvad spillet er, så kan jeg gerne fortælle det. Det er Cats. Det er Cat. Det er I Am a Cat, hedder det. Det er på MetaQuest 3 og 3S. Og så skulle det også spise det nu for helvede. Så skulle det også være på andre VR. Men seriøst, jeg synes, I skal virkelig have et VR. Shit, man, nu tabte jeg det. Så vil guys, jeg skal lige have der. Men det er svært. Prøv lige, kan I se hende her? Hun kan stadig godt se hende, mand. Nå, vi ses. Tak for at se videoen.